ikke meget at spise på det her bjerg. Indtil nu. Sig mig, hvordan slettede jeg spor i sneen? En fugl hjalp os. Løver, der får hjælp af en fugl. Præcis som jeg vil hjælpe. Ja. Vil du hjælpe os? Tror du, vi har brug for hjælp fra en såret kujon? Nok er det mig, der har kongeblod i årene. Men det var Mufasa, der dræbte din søn. Og det var Mufasa, der lokkede jer herop og narrede jer igen og igen. Jeg skal nok lede jer til ham. Og til Milala. Milala. Milala er ikke andet end en drøm. Et eventyr for unger. Nå, sig endelig det til aben. Han leder dem derhen. Se jer lige. En flok udsultede ulve, der klamrer sig til en bjergskråning. Uden spor at følge. Med kun én chance for at få hævn. Nej. Hævn. Og hvad så med din far? Det er på grund af Mufasa, at jeg ikke har en far. Det er hans skyld. Ja. Du har mistet en far. Og jeg en søn. Takker. Slut dig til os. Sammen kan vi begge få vores hævn. Med største fornøjelse.